The fish planets were sleeping silently. They remained undisturbed until the arrival of an unknown mysterious light. Vi informerer os jo altid om, hvad der kommer af nye spil, og da jeg så Tohu, synes jeg, det så meget underligt ud. Men det er jo ikke nødvendigvis en dårlig ting. Livet på fiskeplaneterne er stille og roligt, indtil der kommer en underlig hætteklædt figur, som begynder at ødelægge den hellige motor. Og vi, pigen, skal nu stoppe den lille ballade med og reparere maskinen. Spillet er et klassisk point-and-click-adventure, og ud over pigen kan vi også skifte til Cubus, som er super stærk. Opgaven i spillet er gode, varieret og rigtig svære. Det her spil er ikke et, man bare skøjter igennem. I grunden handler det hele tiden bare om at finde de rigtige ting, som man skal bruge for at komme videre. Og det er jo egentlig også det, de fleste point-and-click-adventures går ud på. Så det har jeg ikke det store problem med, men man har ikke særlig mange friheder, og tingene kan kun løses på én måde. Det er rart at vide, men hvis man så overser en lille bitte ting i et af rummene, så sidder man fast. Det er meget vigtigt, at man tager sig god tid og kigger sig ekstra godt omkring i hvert enkelt rum. Bare at køre cursoren frem og tilbage på skærmen for at finde ting, man kan interagere med, er ofte ikke nok. Fordi nogle af de ting, man skal finde, er ret små, og de er også meget godt gemte. Jeg spillede spillet på PlayStation 4, og det styrer rigtig fint, og jeg følte mig aldrig begrænset af, at jeg styrede cursoren med en controller. Ikke engang, når man skulle være hurtigt. Det var svært, men ikke urimeligt. Og sådan er det sådan set hele vejen igennem spillet. Det er svært, men ikke urimeligt. At man nogle gange skal bruge genstande, man allerede har brugt én gang, er ikke den store sjældenhed i point-and-click adventures. Men især i denne sekvens, hvor man skulle bruge istapperne til at kravle op, var det meget svært at gennemskue. Da cursoren nogle gange viser, at man kan tage istappen, og andre gange viser den bare, at man kan hoppe ned. Og der gik lang tid, inden jeg lagde mærke til, at man kan tage istapperne ud igen. Spillet har en charmerende stil og er meget velanimeret, og hvad der måske virkede spøjst og usammenhængende ud fra trailerne, viser sig faktisk at være en rigtig flot og sammenhængende verden. Historien er ikke så fangende, som jeg ville have ønsket mig den, fordi jeg kan godt lide, når point-and-click adventures er lidt mere emotionelle og måske lidt mere over i den tungere afdeling. Spillet er relativt kort, og jeg tror faktisk, det er en god ting, fordi hvis spillet for eksempel var dobbelt så langt, så tror jeg ikke, det kunne holde min interesse. Men til gengæld er slutningen rigtig fint, og det føles faktisk også som en rigtig slutning. Så som helhed er det en okay historie, men den er ikke særlig opslugende. På PlayStation 4 oplevede jeg desværre en del bugs. For eksempel skete det 4 gange, at der pludselig ikke længere skete noget, når jeg trykkede på X-knappen. Og 4 gange i løbet af et spil, som kun er en lille håndfuld timer langt, det er lidt problematisk. For eksempel havde jeg også den her bug, hvor grenen bare sidder fast i intetheden. Det betød, at jeg skulle spille hele sekvensen op til en gang til. Jeg fik da løst gåden, men også det var pænt irriterende. Tohu er et fint lille spil, som dog i sin nuværende tilstand har en del bugs. Og så vidt jeg kan læse mig frem til, er der problemer på flere af platformene. Men hvis man lige ser bort fra det og den lidt tynde historie, så byder Tohu faktisk på rigtig mange varierende, intelligente og hjernevridende puzzles. Og det var faktisk nogle af de bedste, jeg har spillet i nyere tid. Også nogle af de sværeste, men det er også en af grundene til, at det er nogle af de bedste.